drukner sådan noget her i vandet. Du putter altså vand ind i den. Ja, den vokser. Nu sker der altså et eller andet lidt hurtigt. Den bliver godt nok stor. Uha. Det er kondom. Fik. Ui, den vokser. Nej, nu skal vi altså se, hvis for det bliver. Løbedyr. Det er, så ser vi altså Oscar hoppe. Så præsenterer vi Victor Øndal, Hector Weissensnaxel, han kommer fra Tyskland, og Oscar i Fleißen, og Thorleif Wiener Schnitzel, og Oliver Goris Balic. Og det der er så mongolen fra Højsted. Okay, og 3, 2,